Goddag alle sammen. Her er jeg gammel med at lave et forsøg på at prøve at skille en gammel berber af, for at se hvordan den ser ud. Det er så sådan en her, medion her. Som I nok kan se. Er køje. Den er ved at være de der 6 år gammel. Så nu skal jeg prøve at se efter om vi kan få den åben. Så lad os prøve at se, hvis man skal tage den her ud, hvad det så er. Jeg tror, vi skal åbne billedet først, måske. Den her løs op. Sådan der, måske. Ja, man skal lige bruge begge hænder. Sådan der, så kan jeg se. Tag billedet ud her. Så lægger vi den til side. Så prøver vi at se, om vi kan få den af. Den her. Der mangler vist en skrue. Det vil lige gøre i et kort øjeblik. Sådan der. Så prøver vi en gang til. Nu har vi så det her dæksel, jeg har taget af. Det ser ud til, at det er aluminium. På den anden side. Lad os se, hvad det, om det står noget. Det kan jeg ikke helt få med, desværre. Lige sådan en aluminiumskilt, der er til at lede varme væk. Skal vi prøve at se her, damer og herrer. Her har vi noget af de der brændblader der. Så kan vi prøve at se her, hvad skulle det så være? Det skulle være det trådløse netværk, og der hvor computeren den tænker. Lad mig nu lige se. Kunne jeg også godt skille den her af, måske. Så vi kan åbne noget mere på den. Skal du gå ned der? Her. Skal vi skille 2 skruer af mere? 3. Det prøver lige et øjeblik, der og herrer. I kan måske prøve at kigge med. De er lidt svære med de små skruer. Det ser ikke ud til at give sig. Kan det være noget med de her modder her at gøre? Tag lige dem op. Nej. Der er lige flere skruer. Her er det en ledning her. Nu skal vi have den skrue der op. Skal
så den her. Det var mærkeligt. Jeg prøver lige at lægge telefonen, så jeg skal, jeg kan få skjærlet af. Det er den måde, hvordan man kan få med på. Det er bare lige et spørgsmål, hvordan. Vent lidt, damer her. Det ser ud til, at der er nogle flere skruer. Det er computeren her. Hernede. Der kan du se. Og her kan jeg se. Så prøver vi lige at fjerne dem. Så må vi se derefter, hvordan vi kan komme til dem. Så. Så må vi lige fjerne en til. Den der, ja. Sådan der, ja. Og hvad med den der? Men vi kan ikke få den af endnu. Mystisk noget. Det må vi nu, vi kan tage for at komme af ind til den. Prøv at tage den her, på den der her, og så prøv at åbne. Aha. Kan du se her, damer her? Den harddisk, damer og herrer. Det er det her, hvor man opbevarer ting inde på. Ja. Godt, så kan vi få flere skruer af blæst igen.
Hvad sker der med det? Nå. Jeg har nok bare ikke skruet helt af nu, damer her. Jeg må lige vente lidt med lidt tålmodighed. Det er som om den er overskruet her i, at den ikke kan komme om. Men ikke så, vi har noget værktøj til det. Så prøver den lille ting op. Nej, ikke den her. Eller ikke den her. Sådan med spidstand. Man ikke kan bruge den her i vel. Godt. Så fortsætter vi bare. Det var den her, vi skulle have. Jeg lider nok af det samme problem. Så må vi da hjælpe den lidt. Lægge lidt kone ned. Sådan der. Sådan i. Skal vi fortsætte. Ej, den skal den samme tur. En fjerde dag i vejen her. Sådan der. Godt, så. Nu har vi så fjernet alle skruerne her. Og her og her. Kunne det være skruerne, det her? Det er svært at sige. Ja, det må være noget beslag, den her. Den kom fra batterirummet, men lad os prøve at se, efter om vi kan. Så stadig går det fast.
Ja, jeg lægger lige telefonen ned. Åh, der var det nogle skruer, jeg glemt. Oh, sorry. Det må jeg mange gange undskylde. Men det var... Den her skruer jeg lige tog om. Så også den her nede. Det kunne være, at jeg havde glemt det. Nej, det ser ud til, at jeg har alt sammen, men jeg ved godt, at det har sagt et stykke tid, men... Det er bare noget plastik. Noget damer her. Så hvad, det ved jeg ikke lige. Jeg ved, hvordan vi får den her åben. Det her ved. Følg med næste gang, når at jeg har fået åbnet det her skjold. Tada!